Det er jo sådan en fin kage, vi har lavet til dig. Katrine, kan du ikke tage nogle billeder af din telefon? Bare med. Det gør det også ved at tage. Jeg bliver lavet vildt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Se her, kom. Fin kage, mand. Det. Ja, dem kan man pille af, hva'? Skal du have et stykke? Nej, det er det. Prøv at se, vi får lige far til at skære et stykke til dig. Hvorfor skal du have? Du har foden. Den her. Du vil se, jeg har ikke. Skære om foden her. Ja, det skal vi skrive. Ja, det er kun, når det er halsen, man skal skrive.